jeg hørt meget sådan pop og R&B. Altså, det er faktisk det, jeg har hørt mest, da jeg var teenager. Ej, du hørte sådan noget Bollywood-musik, da du var helt lille. Og, ja, det, og Bollywood, jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det var min mor, der vi havde mange sådan indiske, hvad hedder det, bånd, som vi hørte meget, og så vi Bollywood-film i weekenden. Jamen, det er rigtigt. Ja, vi sad også og så dem sammen. Kendte indiske bånd. Det synes jeg faktisk var ret fantastisk. Det er jeg faktisk meget inspireret af, men det tænker jeg ikke over, men det er jeg. Både, hvad hedder det, visuelt, altså i de der videoer, de var bare sindssygt smukke og dansede sådan. Det var meget hænder, der dansede. Selvfølgelig også ben, men jeg var meget fokuseret på de der ting, de gjorde med hænderne, og det var så synkront, og så var der meget guld og farver. Det var sådan, og så sang de jo for sindssygt, alle de der, både kvinder og mændene, men især kvinderne med de der sådan helt lyse stemmer, jeg forstod ikke. Sådan noget. Jeg forstod ikke, hvordan de kunne gøre det der, mens de dansede. Men jeg tænkte heller ikke over, at det var playback, når det var Bollywood-film. Men det har inspireret mig meget, faktisk. Men jeg har også hørt rigtig meget, altså Spice Girls og Destiny's Child og sådan noget. Men det har altid været det der med det visuelle. Altså, fordi det var sådan en musikvideotid i 90'erne, ikke? Og i starten af 00'erne. Mm. Så man MTV og sådan noget, og det var altid, det hang sammen, det der med, hvordan de var klædt på, og deres måde at danse på, i forhold til måden, de sang på, og der var altid en eller anden sammenhæng, sådan, for eksempel Spice Girls, at de virkelig, det var meget tydeligt, Scary Spice, hun var ligesom, vild, og Posh, hun var lidt mere, sådan, det synes jeg var meget fedt, at det ligesom hang sammen, og når det så ikke gjorde, så blev jeg også irriteret. Jeg kan huske Christina Aguilera, hun dansede ikke helt lige så godt, som hun sang. Det synes jeg var irriterende. det hang ikke sammen. Mm. Beyoncé, hun var ligesom... Hun var god, ikke? Det var ligesom alt er perfekt, faktisk. Sang. Fraseringerne var perfekte. Movesene var perfekte. Perfekt. Ja. Hvad med dig? Hvad med mig? Jamen altså, det startede med at lytte til rigtig meget. Sådan, ja, nu er det jo old school hiphop, det var det jo ikke på det tidspunkt. A Tribe Called Quest har jeg lyttet sindssygt meget til, alle deres plader, og De La Soul og hele det der sådan østkyst New Yorker 90'er rap, og Wu-Tang og Nas, og så senere hen begyndte jeg at lytte rigtig meget på jazz, som jo også altså var, ja, blev samlet rigtig meget i hiphop og sådan noget, og begyndte, da jeg gik i gymnasiet, gik jeg på sådan en musikgymnasie, der var mange, der spillede jazz, og så begyndte jeg at interessere mig rigtig meget for det. Og er senere hen kommet mere hen i sådan mere elektronisk musik, også fordi der er, altså, moderne musik er blevet mere elektronisk i takt med udviklingen af teknologi og sådan noget. Nu lytter vi jo også meget fælles til musik, men er det meget sådan moderne musik, er det, ja, en producer, der hedder Flaco, som jeg rigtig godt kan lide, der laver nogle virkelig sådan sensuelle, forførende lyduniverser, elektronisk, men også med en del organiske ting. Det lyder i hvert fald sådan, jeg ved ikke, faktisk ikke, hvordan han producerer det. Det er mega fedt. Ja. Ja, det har vi hørt virkelig meget. Ja. Også, det har vi faktisk hørt meget, også når vi har produceret musik. Ja. Altså så, når vi lige er blevet trætte af at høre vores eget, så har vi lige sat Flaco på. Og Det er virkelig sådan lækker. Det er bare sådan de lækreste lyde i de vildeste rum. Og det lyder, som om han bare sådan har placeret sig i en skov og i en eller anden lille rum og et kæmpe rum, og så bare optaget. Og det kan også godt være, at det bare er nogle sindssyge plugins, men det, man har virkelig følelsen af, men man er i alle de der rum. Ja. Altså det er meget... Ja. Meget sådan raslige lyde. Det er meget... Forfølgelig. Ja, det er meget sådan. Ja. Og ellers er en masse forskellige beat producer. Gaslamp Killer, synes jeg er mega fed. Og ellers Repeat Patterns, en japansk. Jeg mener, han er japaner i hvert fald. Og ellers så vi lytter også rigtig meget på jazz og sådan et meget brasiliansk Jorge Benjor. Og... Ja, det er nærmest det eneste, vi hører der. Ja. Ja, ingenting at gøre med vores musik. Eller måske lidt. Ja, sikkert et eller andet sted. Sådan noget lidt fjollet falset. Bare sindssygt glad musik, ikke? Ja, det er meget glad. Virkelig glad musik.
vi har spillet tidligere. Nå, men, altså vi har jo faktisk spillet noget lidt andet musik tidligere sammen. Det er rigtigt. Det var det første musik, vi spillede sammen. Det første musik, vi spillede sammen, var et band, der hedder Billow, som hvor Risvig var med som korsanger, backup rapper, og jeg kom med som DJ Scratchet, som var noget virkelig fedt soul hip hop live band på 7 mand, der spillede en overgang. Det var fedt. Det var mega fedt. Før det, ja, så der jeg var startede med at være en del af sådan DJ battle kulturen og var med i alle mulige konkurrencer og virkelig nørdede hardcore scratching, altså på et niveau, hvor normale mennesker slet ikke gider at lytte på det længere. Og var egentlig ikke med så meget i sådan i hiphop og rap grupper. Jeg var en enkelt gang på turné med Gangstar, på Europa-turné med Gangstar, som var for sindssygt, som jeg stadig til den dag i dag har vildt optog over. Men det er for mig. Hiphop. Men du har da også spillet med gratis penge. Nå. Det er rigtigt. Det er mega fedt. Sådan en songwriter-fyr, hvor du lavede... Det havde jeg glemt. Jeg havde et band, der hed Gratis Penge i en kort periode. Det var det, jeg så det første gang. Ja, det er rigtigt. Hvor jeg spillede på MPC sampler med en god gymnasieven, der hedder Jonas, som sang sådan noget... sådan noget blueset singer-songwriter ting. Og så havde vi en tredje gut med, Lasse, som også spillede sådan elektroniske ting. Så det havde sådan meget akustisk, han spillede guitar. Så det havde sådan meget akustisk lyd blandet med samples og elektroniske ting. Det er rigtigt. Mm. Så er det dig. Altså jeg havde et Risvig Farmy band inden jeg mødte dig på konservatoriet, som var sådan jazz. Ret jazzet. Altså det var stadig de sange, som jeg også skriver nu, men med sådan jazz, arrangeret med kontrabas og rigtige trommer og sådan noget. Var det ikke også pianist? Nej, det var ikke jazz. Altså de kaldte mig jazzvand, hvilket jeg synes var rigtig irriterende, fordi det var jo bare mine sange, der var mærkelige, og det er det egentlig også lidt i dag. Nu er de blevet lidt mere, måske lidt mere sådan beat, hip-hop-agtige på grund af dig. Mm. Men jeg tror, hvis du ikke var indover, så ville folk sikkert stadig kalde det noget underligt, lidt jazzet. Jamen, det var mere skævt i, altså sådan... Ja, men det var meget det der med taktarter. Altså, det havde jeg ikke. Det havde du ikke lært? Jeg skrev ligesom en sang på guitar, og jeg kunne det guitar, som jeg kunne. Jeg gik ikke til det. Det er lidt egentlig det samme nu. Men hvis jeg så lavede en melodi, der var lidt mærkelig, så måtte jeg jo bare følge. Og det tror jeg egentlig mange singer-songwriter gør. Mm. Men så blev det jo tit sådan noget 5 og 7. Og så når jeg skulle vise det til mit band, så endte det jo med at lyde som... Mm. Det var mega fedt. Ja. Ja. Men de samme, måske skulle vi egentlig lave de sange. Altså, vi spillede jo i, ja, men det gjorde vi jo i starten. Det tager jeg lige at tænke på for at komme videre i, ja. I hvordan det blendede sammen. At i starten spillede vi jo også en del engelske sange. Det er også derfor, vi har et engelsk knap bandnavn. Og blandt andet They Say var virkelig sådan hårdt, hvor du spillede klaver, og jeg spillede på sådan virkelig hårde kontrabass samples og trommesamples, hvor vi spillede det hele i hånden. Ja. Som var mega fedt. Og loopet live. Og, ja. Sebastian vil gerne have det. Det vil jeg også. Men det... Ja. Det var det, hvor folk sagde, vi lød som Portishead i starten. Ja. Ja, så vi har helt sikkert lyttet anderledes egentlig i starten. Mere hårdt og eksperimenterende. Ja. Men ikke, det var ikke bedre. Det var noget andet. Det var bare noget andet. Men det har også udviklet sig til noget rigtig godt nu. Ellers ville vi jo ikke gøre det, vi har gjort. Ja, og jeg tror også, vi kommer til at vende tilbage til det på et tidspunkt. En dag. Det tror jeg. Det bliver det ondt? Så bliver det ondt igen. Ja. Altså musik er jo sindssygt abstrakt, og det er også det, der er altid så irriterende, når man skal forklare, hvordan man selv lyder, eller hvordan noget andet musik lyder, er, at oplevelsen af at høre musik er jo så anderledes, end vores sprog er, til at kommunikere, hvordan noget lyder. Og det er jo også det, når man hører noget, så sker der jo noget i ens krop, hvis det er noget, man godt kan lide, og i ens hjerne, som virkelig kan være svært at beskrive. Man får vejen en optur på over en masse forskellige stimuli, selvfølgelig mest lydmæssigt, men de skaber jo som regel en masse billeder i ens hoved. Ja. Og det tror jeg er utrolig individuelt, hvad der egentlig foregår. For mit vedkommende, så er det virkelig sådan lyde, teksturer og altså hvilke billeder, der opstår inde i mit hoved, som jeg så
bryder mig om eller ikke bryder mig om eller og det er jo selvfølgelig påvirket af hvad jeg har kunne lide tidligere, hvad jeg rigtig meget har hørt tidligere, så for mig er det underlige samples, som jeg jo ikke engang ved hvor kommer fra, men hvor som det lyder som en gammel russisk funkplade, og så kan jeg høre at synthesizeren har en eller anden lækker lyd, og altså det, ja, det er virkelig svært at beskrive, og til sammen så er der jo ja, arrangement af toner og rytmer, og ja, ja, det er virkelig svært, virkelig svært at beskrive, ja. Egentlig. Ja, men også, jeg tror egentlig for mit vedkommende, så kan jeg godt lide, når noget er insisterende. Altså sådan, nu kommer jeg til at tænke på, hvad hedder det, Mariam fra Wild Birds and Peace Drums, altså hendes måde at synge på, og sådan, at den er også, altså det bliver også lidt irriterende nogle gange, men jeg bliver sådan helt, hun er så insisterende, eller sådan, det er sådan, hun lyder. Hun kunne sikkert også, eller jeg har faktisk hørt hende i en anden sammenhæng, hvor det lød meget anderledes. Hun kan jo også synge meget, altså sådan, rent, ikke fordi hun ikke synger rent, men altså en mere sådan, et andet udtryk, som ikke er så vildt, og det er næsten rastløst, hendes måde at synge på. Det, jeg kan godt lide, at det er meget insisterende. Men også et nummer som, hvad hedder det, Massive Attack, det der Teardrops, som på samme måde er, altså det er meget ensformigt egentlig. Og jeg kan jo godt, altså når jeg selv synger, så kan jeg godt lide at gøre alt muligt med min stemme, men jeg elsker sådan noget musik, hvor det er sådan, ja, det er insisterende, om det så er ekspressivt, er det det? Ja. Altså på sådan en voldsom måde, eller om det er sådan en helt fin stemme, der bare ligesom, nærmest, hun synger jo nærmest det samme hele tiden, men sådan, ja. Noget, der er insisterende, det synes jeg er meget inspirerende.